Ja, vi skal have fat på sidste omgang, og jeg håber, det så begynder at blive lidt mere konkret nu. Det vil jeg i hvert fald gerne bestræbe mig på, og være sådan lidt mere lavpraktisk måske. Jeg tænker på, når man ser ud over en forsamling af mennesker i en kirke, så har der jo været et Guds folk igennem årtusinder. Det var der i Det Gamle Testamente, og det har der været i Det Nye Testamente, og det har der været i kirkehistorien sidenhen. Og op mod slutningen af Det Gamle Testamente, der går det helt galt for Guds folket. Det er sandhed afskyelige handlinger, Israel begår, så jeg fjerner mig fra min helligdom. Og vi bliver nødt til også at tage det alvorligt, at vi er Guds hus og kirke nu, men det kan også ende der, hvor det bliver så forfaldent, så det går under. Og derfor kan jeg ikke lade være med at stille spørgsmålet, altså om kirke uden ånd kan være en mulighed i det 21. århundrede. Og jeg vil gerne medgive, at det næste, jeg siger her, det er nok min egen danske baggrund, der spiller ind, men på en eller anden måde, så kan jeg have en fornemmelse af, at det, som vi står og er konfronteret med i dag, kan blive den udfordring, som I kommer til at skal forholde jer til i morgen på den her front. Det, som er virkeligheden i Danmark, det er, at man kan bruge 8 millioner på at renovere et kirketårn. For 300 år siden, der man pillet tårnet ned og sat en klokkestabel. Men nu er Nationalmuseum og de lokale håndværkere og alle andre begejstret, fordi nu skal der bruges millioner. Og man kan købe nye orgler til 4 millioner. Man kan bruge 5 millioner på at bygge en præstegård om, fordi der er skimmelsvamp i den. Og man kan bruge 1 million på at kantafgrænse kirkegården. Fordi der skal slikkes nye granitfelter foran, eller plantes nye hække, eller det hele skal have en ny plan, eller et eller andet. Man kan bruge 7 millioner kroner på at bygge toiletforhold til graverne, sådan at de ikke skal gå hjem og tage bad, men kan gøre det på kirkegården. Og så kan man bruge 0,035 millioner kroner til konfirmander. Eller 0,01 million til babysalmesang, hvor man har unge mødre og så videre i gang. Eller 0,025 til et hold mini-konfirmander, 3. klasses konfirmandundervisning, som skal undervejs. Eller ansætte organister i små landsbysogne på halve og hele stillinger, sådan at organisten får noget, der ligner måske 2/3 af en fuldtidsløn for at spille til gudstjeneste en gang om ugen, et par begravelser om måneden, og så skal man lave noget børnekor og så videre, som for at kan holde på de folk, som man gerne vil holde på. Og man kan have en kirkegårdskultur, som gør, at graver passer kirkegårds beplantning på en måde, som passer til, jeg kalder det for haveselskabets ydmygelse. At selv de folk, der har store, flotte villahaver, de kan ikke matche det, der foregår på kirkegårdene. Og i virkeligheden kunne man blive ved af den her vej, som signalerer, at kirken er et gammelt hus, men den kan godt falde sammen, selvom tårnene bliver stående. For nu at omskrive Grundtvigs udmærkede salme, at kirken er et gammelt hus, står om en tårnene falder. Det har været mit budskab i de her par timer, det har været, at kirken er kirke, også selvom det ikke er en kirkebygning. Eller selvom det er en folkekirke, der bryder sammen, eller selvom der sker et eller andet, så bliver kirken ved med at være kirke, fordi det er Kristi folk, som er i verden med en bestemt mandat. Men vi bliver nødt til at forholde os kritisk til den måde, vi også er folkekirke på, fordi det kan godt være, at kirken består, men vi er ikke garanteret, at folkekirken består. Fordi folkekirke altid er et udtryk for en bestemt kultur på et bestemt tidspunkt. Det er vores kirke, derfor skal vi kæmpe for den, fordi det er den, som vores folk også tilhører og er døbt ind i, og det er den, der er kendt, og det er den, der har mulighederne nu. Men hvis kirken ender med at blive forladt af ånd og åndelighed, så ender vi et sted, vi ikke bryder os om at tænke på. Man kan i virkeligheden godt sige, at hvad sker der, hvis man fjerner kirken fra dens fundament? Så ender den ude på kirkegården jo. Kirkegården står midt på kirkegården, som et livets hus i dødens have. Og hvis man flytter den fra dens fundament, bekendelsen til Jesus Kristus som Guds enbårne søn, så kommer den til at stå ude på kirkegården i stedet for på fundamentet.
og så er den død. Det skal vi huske. Og så ved jeg ikke, om det er helt ude i hegnet det næste, men det må I jo så være med til at afgøre. Fordi jeg kan ikke lade være med andet at sige til jer, som jeg kan misunde på mange måder, at man kan samle folk i det tal, som I kan heroppe, hvor det procentvis er helt andre størrelser end i det der sekulariserede Danmark, som jeg kommer fra at repræsentere. At der også der er en slange i paradiset. Og det, som vi ender med, det er, at kirken altid er kirke i spænding mellem sekularisering og hovmod. Mellem at være fuldkommen i sin magt, og styr på sin tro, sin teologi og sin lærdom på den ene side, eller at ende i at være eftersnakker af tiden og tidens og tidsåndens, kan man sige, forlængede arm. Der imellem de to grøfter lever vi. Og hvis det hele bare var sådan, at det var en solbeskinnet sommerdag, man går ud af en fin vej med en grøft ved den ene side og en grøft ved den anden side, så kunne vi nemt holde os midt på vejen. Problemet er, at vejen skifter hele tiden. Snart hælder den ene vej, sådan at vi er meget tæt på at rutsche ned i sekulariseringens grøft, fordi vi bliver præget af den tidsånd, vi lever i. Og snart hælder vejen den anden vej, så vi er i god fart ned i den grøft, som hedder, at vi har heldigvis vores på det tørre. Den balance skal vi leve i, og det skal holde os i den ydmyghed, som gør, at vi siger, hjælp os, Gud. Vi vil være dit folk nu, vi vil gå dine veje, vi vil være dit legeme i verden, vi vil forkynde dit ord. Hjælp os at holde os på vejen, og ikke ende i grøften, eller ved den sags skyld som kirke, ende på kirkegården. Det her, det er en gammel lærdom. Rosenius synger det i en af salmerne, Herre, du bevarer mig fra denne fare, selvretfærdighed. Brorson synger, at døbte vrimler stad og land, men hvor er troens brand? Det er balancen, at vi på den ene side og på den anden side og hele tiden skal forholde os til det, der sker omkring os, og være bevidst om, at det præger os. Jeg kan jo se, hvis jeg skal være lidt sådan ironisk, at min forældres generation, de var jo præget af deres tid, og deres tidsalder, den tid, de levede i. Det var de, naturligvis var de det. Jeg kan også se, at mine børn er præget af noget andet, end det, de har lært derhjemme. De er præget af deres tid. Det er mærkeligt nok, det kun er mig og min generation, der ikke er på en eller anden måde faldet i gryden og er blevet præget af den tid, hvor vi voksede op i. For det er vi jo ikke. Vi er kun holder fast ved Nytestamentets principper hele vejen igennem, til forskel for vores forældre og vores børn. For sagen er, at vi kan ikke se det. Det vi selv er, det føles naturligt. Det føles rigtigt at være sådan et halvsekulariseret velfærdsindivid fra Danmark, som har en god bil og flot hus og råd til at tage på ferie og alt muligt andet. Det er helt naturligt, det gør alle de andre, går i pænt tøj og alt det der. Hvorfor skulle det være forkert? Det gør vi jo alle sammen. Vores forældre levede mere spartanske, vores børn. Hvis de fortsætter den udvikling, der de ved allerede, når de er 25 mere om at drikke rødvin, end vi andre nogensinde kommer til at vide. Er det forkert? Er det forkert, det jeg gør? Hvad det forkert, det vores forældre gør? Vi er præget af den tid, vi lever i, og derfor så hælder vejen snart den ene vej og snart den anden vej. Fordi jeg kan rutsche ned i den grøft, der hedder, at jeg bliver sekulariseret og falder i med tapetet, og ingen kan kende forskel på mig som kirkemand og ganske almindelige verdslige mennesker. Vi lever ens, vi taler ens, vi tænker ens, der er ikke nogen forskel. Men jeg kan også falde ned i den anden grøft og blive så forbitret på verden, så jeg skaber nogle falske identitetsmarkeringer og sige, rigtige kristne, sådan som vores fædre i missionen måske gjorde det, rigtige kristne drikker ikke alkohol. Eller rigtige kristne gør ikke sådan og sådan. Så skaber man sådan en eller anden form for ghetto, hvor vi kan kende hinanden på uniformen. Vi trænger til den der ydmyghed, som siger, Gud hjælp os at finde og holde os til vejen. Vi trænger til at få fokuseret vort blik på, hvad er det, Nytestamentet vil lære os. Da jeg voksede op på landet i Vestjylland, der var en af de ting, som man satte en ære i, det var, at man kunne plove en lige fure.
der er ikke så mange plovfuger på Færøerne, så vidt jeg sådan lige kan se, når jeg sådan kører rundt. Men det var noget af det, som man fik indprintet som dreng, når man skulle ud på traktoren. En lige fuger, det er et kendetegn på en dygtig bondemand. Og så skulle man også have lært, hvordan man gjorde det, ikke også? Og det var, når man så skulle plove for, så skulle man få øje på et eller andet ude i horisonten, en flagstang eller en skorsten eller et eller andet, og så skulle man pløje direkte efter den, og ikke kigge bagud, fokusere fremad, og så holde fugeren. Og det kunne godt en gang imellem lykkes. Og hvis man lykkedes med det, så var man lidt stolt, når man sådan en halvstor dreng, der havde fået lov at komme ud og plove for. Så fortalte en af mine studiekammerater, som også har sådan en bondebaggrund, at han også havde lavet det der nummer. Og så har han fået øje på et eller andet ude der, som han holdt øje med, og da han så kom frem, så undrede det ham, han kiggede tilbage, at hans plovfuger, den gjorde sådan. Så viste det sig, at det han havde kørt efter, det var en rød ko. Og den havde rejst sig op, og så var den gået sin vej, ikke også? Og han... Det er vores risiko. Det er, at vi får øje på noget, der forandrer sig, og dermed mister vores perspektiv, så ender vi i grøften, hvis vejen går lige ud, og vi drejer. Derfor skal vi fokusere vort blik og vedgå, at vi har brug for hjælp til at se. Det er jo sådan, at der er nogen, der bestandigt klager over, at man skriver mindre og mindre i avisen, ikke også? Eller måske især er det os, der har en lille tanke med hørelsen, at vi klager over, at de andre de mumler noget så forfærdeligt, ikke også? Altså, at det er i hvert fald ikke vores skyld, at vi ikke kan se længere eller høre så godt. Så vi trænger et eller andet sted til briller. Men problemet er, hvis vi skal fokusere vort blik på at holde os på vejen som kirke og være Guds menighed, som er i spil i den virkelige verden, så skal vi finde nogle briller, der passer til os. Og det slår ikke til, at man får store briller, hvis man har små øjne. Og det kan godt en gang imellem være, at der kommer en eller anden forvildet pastor fra Jylland og skal holde kursus for jer, som slår sig vældig op, og heldigvis ved I jo ikke, hvordan det står til derhjemme, hvor jeg kommer fra, så det kan være, at I går hen og får det indtryk. Det er vældig, som han kan. Og hvis I får det indtryk, så skal I bare blive heroppe og lade være med at tjekke det. Fordi det er ikke vældig, som han kan. Det er vældig, som han vil, og det er ikke helt det samme. Men en gang imellem, så kan man stille noget andet, som er så stort, så det virkelig ser voldsomt og stort og godt ud, men det passer ikke til hovedet. Der er også nogen i kirken, der vil løse det her synsproblem med at få fokuseret sit blik med meget sådan dyre designerløsninger, finkultur. I Danmark bruger vi oceaner af penge på at arrangere meget smalle foredrag og koncerter, som ikke henvender sig ret meget til dem, der går til bankospil, og dem, der læser Se og Hør. Det er mere til dem, der har et højt likstal og en lang videregående uddannelse, vi sådan fokuserer på. Designerløsninger. Så er der nogen, der vil det hele. Det er heller ikke altid, at det lige er løsningen. Men på en eller anden måde, så er vi i hvert fald nødt til at vedgå problemet. Vi skal have fokuseret vores blik, fokuseret vores indsats, sådan vi gør det, som vi skal. Og hvad er det, der skal til? Ja, for mig er hele den her vandring, som jeg har på en eller anden måde repræsenteret i det, jeg underviser heroppe, det har været en længsel efter forandring. Da jeg blev indsat i Sankt Nikolaj Kirke i Aabenraa, der var jeg 30 år. Vi havde 3 små børn, og jeg kom til en menighed, hvor det normale var sådan en almindelig søndag, det var en 100 stykker plus minus. Men jeg kunne godt se, at der var et højt gennemsnitsalder. Og det slog det mig som sådan en forholdsvis ung præst. Hvis jeg nu skal være her ligesom mine forgængere, ham der jeg afløste har været der i 20 år, han afløste har været der i 23 år, han afløste har været der i godt 30 år, så jeg var der nummer 4 siden genforeningen 1910. 15 kom Pastor Juhl, og så var jeg nummer 4 i rækken nu her i 1990, da vi kom dertil. Når jeg skal forlade det her sted om 20 år, der tænkte jeg, det 20 år, det var lang tid, nu er der gået 26. Er der så en menighed? Eller skriver jeg mig ind i kirkehistorien, som den præst, der lukkede og slukkede? Jeg kunne godt se, at af dem, der sad i kirken, da jeg kom, der ville der være tyndet ud i rækkerne om 20 år.
uden at man skal gøre sig til herre over, hvor gammel folk bliver, så må man sige, at helt bag på os kommer det heller ikke. Og det skabte for mig dengang en længsel efter forandring. Så havde vi besøg til sådan et foredrag en aften af daværende præst i Betlehemskirken i København, Ole Skærbæk Madsen, som nogen af jer måtte have hørt navnet på. Han var på det tidspunkt sådan førende karismatisk præst. Han er senere gået i en retning og formidler nu her til især folk inden for de alternative miljøer, folk, der lever i det alternative religiøse univers, og gør det i øvrigt fremragende. Men han var på besøg, og så fortalte han, da han kom til Betlehemskirken, der var der cirka 10 ældre damer. Og det var det, der var. Og så begyndte de at bede sammen og snakke sammen, og det lykkedes på en eller anden måde at knække kurven. Og så kom der i gennemsnit 10 nye folk, sådan søndag efter søndag i årevis. De kom op på 3.000 ældre gæster i løbet af ganske kort tid om året. Det var en voldsom stigning. Og der tænkte jeg, det han gjorde for at være med til at knække en kurve i København, kunne jeg ikke også gøre det? Og så kiggede jeg ud over min forsamling og min menighed, og så kunne jeg se, det kan jeg ikke. For her sidder de, mennesker, der elsker deres kirke, som har kæmpet for deres kirke, som har slidt med spejdere, som har slidt med KFUM, som har slidt med at lave koarbejde, og som har kæmpet for det, og som også mange af dem har takket Gud for, at nu fik de en ung præst. Og hvis jeg så laver det hele om, så føler de sig fremmedgjort i deres egen kirke. Og på den anden side set, så kan det heller ikke nytte noget, at hensynet til dem, dør i løbet af de næste 10 år, skal afgøre, at det ikke er en kirke for deres børnebørn. Så for mig skabte det her en voldsom uro, en længsel efter forandring, hvor menigheden ikke skulle være et problem, men et privilegium. At dem, der var der, ikke skulle være et problem. For det kan naturligvis, det er jo ingen kunst at tømme en kirke. Problemet er, eller udfordringen er at fylde en kirke. Tømme den, det kan enhver idiot gøre, for at sige det lige ud. Fordi det er kun et spørgsmål om at sørge for, at folk kommer op og totter, så kærligheden dør, og de ikke får noget med hjem, når de kommer. Så holder de som nok op med at komme, og så kan man naturligvis gøre, hvad man vil, når først den er tom, men det er ikke løsningen. Så for mig var det en længsel efter at finde de rigtige briller, som gav det rigtige syn på menighed, på kirke og på perspektivet fremad. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at det er mig til højre heroppe, hvis der er nogen, der er i tvivl. I Aabenraa var det 10 års ørkenvandring. Fra 90 til cirka år 2000. Vi prøvede det ene initiativ, og det andet initiativ, og det tredje initiativ, og det fjerde initiativ, og folk var sådan set med på det, og det var fuldstændig ligesom, jeg ved ikke, om man bruger det her, og der er jo vind nok her, så der behøver man måske ikke, men da jeg voksede op i Vestjylland, så en gang imellem, så skulle vi lege med drager. Så lavede vi en fin drage, et kors, og spændte den ud med plastik eller papir eller et eller andet, og en snor på. Og så piskede vi ud over marken med den her drage bagefter, og hvis vi løb stærkt nok, så fløj den. Og når vi så ikke kunne mere, og stansede, så sagde det, piu, så landede den der igen. Sådan 10 år havde jeg i Aabenraa fra 90 til 2000. Hvis jeg løb stærkt nok, så lykkedes det lidt. Og når jeg så ikke løb stærkt nok mere, så faldt det hele til jorden. Vi gjorde mange forsøg, og jeg lå under for det, som menigheden også lå under for, sådan en prismetænkning. I Aabenraa har der været en stolt kirkelig tradition. Der har været rigtig mange spejdere, KFK-spejdere, KFUM-spejdere, FDF. Der har været et kæmpestort KFUM-arbejde, civilt arbejde. Der har været et stort indre mission, et stort missionshotel, som samlede ikke kun indre mission, men også DMS-kredse, Sudan-kredse, sømandskredse, forskellige former for andre organisationer og tiltag. Sådan at når hele Guds store brogede familie var samlet, så kunne der godt være 100-150 mennesker til sådan et forholdsvis normalt arrangement på missionshotellet. Hen over tiden efter krigen, så bliver det op ad bakke. Folk bliver ældre, og de toneangivende i menigheden, som tidligere også var toneangivende i byens forretningsliv og blandt virksomhedsledere og sådan noget, de bliver pensioneret og mister berøringen.
Og det hele det ender i noget, som bliver sådan lidt mere lukket. Det var en voldsom splittelse i Danmark mellem K5 og Indre Mission der i slutningen af 70'erne og begyndelsen af 80'erne. Og da vi kommer til Åben Rå i 90, der har man også været igennem den proces i Åben Rå, og der er sådan set blevet fred, man snakker bare ikke sammen. Så man sad ved siden af hinanden i kirken, og sagde ikke noget til hinanden. Og så var forventningen, da vi kom, tror jeg nok, jeg har ikke fået det sådan endeligt bekræftet, det var ikke sådan særligt udtalt, men det var, at man har haft et stort arbejde. Så er det blevet mindre og mindre og mindre og mindre, og nu kom der så en ung, dynamisk præst, som virkelig kunne noget. Og så var tanken, at han skulle være den der prisme, som det spejlede sig i, sådan at det ud fra det prisme, så kunne fortidens storhed genskabes i fremtiden. At man ved at gøre de rigtige ting lige nu, så kan man skabe grobund, som gør, at tingene kommer op og spille igen, sådan som det var engang. Jeg kan lige så godt afsløre resultatet. Den tandpasta, der er ude af tuben, den kommer ikke ind igen. Den tid, der er gået, den er gået godt forhåbentlig, men man kan ikke genskabe fortidens storhed, uanset hvilke teknikker man fører i marken. Vender jeg tilbage til det. Omkring år 2000, så kom der nogle af vores gode bekendte, som har været med i Åben Rå, og har også haft små børn, så de har også haft sådan lidt småtravlt der de første 10 år, og siger, at de var blevet begge to omvendt i København via, den ene via Betlehemskirken, den anden et andet sted i Københavnsområdet, og sagde, at de havde hørt deroverfra, og også selv været med til noget, som de kaldte for alfa. Og så sagde jeg på et tidspunkt, de snakkede om det den ene gang efter den anden, og på et tidspunkt, så tænkte jeg, det er også lige meget. Nu gør vi det. Nu kører vi et alfa-kursus, så ved vi også, det ikke virker. Og så har vi prøvet det, og så har vi ro for dem. Det var sådan lidt næsten i trods, og sagde, okay, så gør det. Så gjorde vi et forsøg omkring år 2000 med alfa, og det virkede. Men vi knev med at skaffe ledere, så det blev ved et forsøg, og så gik det sådan lidt forskelligt. Og så derhen omkring år 2002 stykker, så kom der nogen og sagde, vi skal lave bibelmarathon. Og det var repræsentanter fra den danske Weismannsbevægelse, som er sådan en KFUM-organisation for gamle KFUM-ledere, som var gået sammen. Ja, for nogle af dem, de havde nogle venner, som boede i Vamdrup og Kolding og andre steder. Der havde de lavet bibelmarathon, og så kom der en hel masse, og vi læste hele Bibelen. Der var kommet en ny bibeloversættelse i 1992, så det var gået 10 år, og nu skulle man sådan have den læst. Og vi havde 8 bibelkredse i Åben Rå, som samledes ved 14. dag for at læse i Bibelen og snakke med hinanden om de der bibeltekster, og jeg skulle lave studieoplæg til de her 8 bibelkredse. Det havde jeg arvet fra min forgænger, det var en kær pligt, og det gjorde jeg egentlig en hel del ud af, at lave nogle gode oplæg, så de havde noget at snakke om, når de samledes rundt omkring i hjemmene. Men da de så kom nu her og sagde, nu skal vi lave bibelmarathon, så sagde jeg til dem, og jeg ved, jeg sagde det på den måde, jeg sagde, nej, det skal vi ikke, for det er ikke tid til. Altså, mener, I går til Weismanns klub, og I går til Indre Missionsmøder, og I går til bibelkreds, og I går også i kirken om søndagen, og nu vil jeg også til at læse i Bibelen. Det går ikke. Det kan ikke nå. Og jeg kan jo heller ikke nå at lave oplæg til hver 14. dag til bibelkredsene, og så skal forberede et bibelmarathon, som også samles hver 14. dag for at gennemgå det næste stykke. Så hvis jeg skal lave bibelmarathon for jer, så skal I holde op med at gå i bibelkreds i et år. Nedlæg jeres bibelkreds, eller kør dem ned til bare at være en hyggeklub, og så fokuserer jeres indsats på at læse Bibel. Og så vidste jeg, så har jeg ro for dem. Det havde jeg ikke, for de kom igen og sagde, det var i orden. De har været hjemme og snakket med deres bibelkreds, og så sagde de, det vil vi godt. Og så lavede vi et udvalg, og så sagde de til mig, og det var helt ærligt godt ment, og det var godt set og godt tænkt. Så nu laver vi det her forsøg, og når vi så er kommet godt i gang, og vi viser sig hos os som andre steder, hvis det viser sig hos os, at der også er en hel del mennesker, vi ikke kender i kirken, som vil være med til at læse i Bibelen. Når vi så er kommet godt i gang, så skal vi invitere dem med i vores bibelkreds, fordi så kan vi skabe et generationsskifte. Fordi de kunne jo også godt se, at tiden løb ud for de her gamle kredse. Og sagde, det synes jeg lyder som en god plan. Så vi lavede flyers, vi delte ud i hele byen, og vi skrev om det i Kirkebladet, og vi kom i Åben Rå lokal-tv, og vi gjorde alle de rigtige ting, og lykkedes faktisk med at komme i gang med næsten 100 deltagere i Bibelmarathon. Og det foregår, jeg ved ikke om det har været et fænomen på Færøerne, men hos os foregik det på den måde, at jeg læste forud cirka 50-100 sider, 75 sider sådan i gennemsnit,
Og så gennemgik jeg dem på en halv times tid i hovedlinjer. Hvad er det, I skal læse de næste 50 sider, 75 sider? Hvad er det for nogle ting, man skal være opmærksom på? Hvad er det for nogle historiske og kulturelle forhold, man lige skal have klaring på, så man nogenlunde kan forstå teksten? Og så mødes vi om 14 dage, så havde de læst de sider, jeg havde gennemgået, og så læste man 2 kapitler højt, som ligesom, så langt vi kom, og så gennemgik jeg det næste afsnit, og så videre. Og det gjorde vi så, og det lykkedes. Vi var i kirken, og det fungerede sådan set rigtig godt. Da vi så kom godt i gang, så lavede vi det lidt om, og sagde, når vi var færdige over i kirken, så går vi over i vores menighedshus og drikker kaffe, og sådan bare har lidt hyggeligt samvær der. Det gjorde vi så. Og så var tanken jo, at lederne for de her gamle 8 bibelkredse, de skulle så sidde ved bordene, ikke også? Og så skulle de sige, nå, hvem er du, og hvad hedder du? Og kunne I ikke tænke jer at prøve at være med, så vi har sådan en studiegruppe, og vi mødes og snakker lidt om nogle bibeltekster og sådan noget der. Og alt sammen gjorde vi det helt efter bogen, og de der gamle gave ledere for de bibelkredse, de gjorde så meget rigtigt. Og der var ikke én, der var interesseret. Ingen lyst. Efter at have prøvet med det en 2-3 måneder, de har blevet ved med at komme til Bibelmarathon, men de bed overhovedet ikke på den krog. Så stod det klart for os, det her det lykkes ikke. Nu prøver vi at lægge strategien om, og så lavede vi en ny eksperimenterende bibelstudiegruppe, kaldte vi det, i Nikolajhuset, vores menighedshus. Fandt et par stykker, som i forvejen var bibelkredsledere i nogle gamle bibelkredse, og så lavede jeg et lille studiehæfte med 4 forskellige studieoplæg, så delte vi det ud til dem, der deltog i Bibelmarathon, og så sagde vi, hvis I har lyst til at prøve, når vi nu er færdige med Bibelmarathon, sådan, og læse lidt videre, og sådan, så kom der 20, som meldte sig til det. Det var helt vildt. Så skete det underet, at de her 8 bibelkredse, som så genoptog deres bibelstudiearbejde, da vi var færdige med Bibelmarathon, de havde forstået, vi får aldrig nogensinde fornyet de gamle bibelkredse. De kommer til at dø med os. Men måske er der en chance for at skabe nogle nye ved siden af i stedet for. Og det blev vores fælles bøn og fælles projekt. Og så betød det, at da vi kørte videre med Alfa efter Bibelmarathon, og på det tidspunkt her i 2004, havde jeg fået etableret et permanent lederskab, som brændte for at køre de her Alfa-kurser, som er sådan kristendoms introduktionskurser over 10 aftener. Så havde menigheden forstået det. Det er vores chance. Og nu begyndte menigheden så at tænke med. Jeg sagde jo helt åbent til dem, Alfa det er ikke så meget for jer. I må gerne deltage i et Alfa-kursus, hvis I har lyst. Men det er sådan set et introduktionskursus til kristentroen. Så det har I fået så mange gange. Men hvis I har en ven, kammerat, nabo, kollega, et eller andet, som har lyst til at vide noget mere, så tag dem med. Følges med dem. Det blev så et koncept, som kom til at fungere. Og samtidig så sagde de der folk fra det her udvalg, der havde kørt Bibelmarathon, vi var egentlig lidt glade for sådan noget bibelundervisning. Kan vi ikke fortsætte med det? Og så blev det til, at vi så mødes, eller i første omgang 1 gang om måneden mødtes til bibelundervisning, og derefter drak de så kaffe, de enkelte grupper, i deres egen gruppe, havde selv kage med, vi lavede kaffe fælles, så drak de kaffe i deres egen grupper, og jeg lavede nogle spørgsmål, som de kunne snakke om i forlængelse af undervisningen. Fordi så kunne man både fastholde de gamle kredse og den struktur, som de havde, og de nye grupper fra Alfa, de kunne begynde at sidde ved siden af de gamle, og også have deres eget liv. Så havde vi de nye og de gamle siddende i samme rum, ved siden af hinanden, lyttende til den samme undervisning, uden at de skulle pares med hinanden i et projekt, som vi havde konstateret var håbløst. Så vi satsede på Alfa, og det blev ud af det sprang Nikolaj-fællesskabet, som er et meget enkelt koncept, som hedder social samvær. Til at begynde med spiste vi sammen, ligesom man gør til Alfa, og så undervisning, og så samtale. Nu er vi blevet så mange, at vi ikke kan spise sammen, vi kan simpelthen ikke være der. Så nu er Nikolaj-fællesskabet blevet et fællesskab, hvor vi vel samler mellem 120 og 150 hver anden onsdag til fælles lovsang for hele familien, børn og voksne og ældre, teenager imellem hinanden. Og når så der er gået en halv time, hvor vi har sunget os ind, så at sige, så bliver det hele delt op i aldersbetingede grupper. Der er en børnegruppe, en juniorgruppe, en teen track, og så er der for de voksne.
Og det kører så ind til klokken er cirka 20 minutter over 8. Så går børnefamilierne hjem, putter børn i seng, og de voksne grupper og teenagerne, de bliver så hængende og hænger ud med hinanden i deres egne cellegrupper, bibelkredse, studiegrupper, hvad de nu kalder dem. Og så drikker de kaffe og snakker sammen om et par spørgsmål, som er relateret til den tekst, som så er på den pågældende aften. Og der har vi nu i øjeblikket omkring, er der vel 12-14 grupper, som har ligesom besluttet sig for, at de er en del af det her Nikolaj-fællesskab. Og det har på alle måder betydet en fornyelse af vores menighedsliv. Og det største under er sådan set ikke så meget, at det er fornyet, men det er, at det er sket uden at løsne det eneste pileskud, eller bøsseskud, eller hvad vi nu vil kalde det. Den gamle del af menigheden har i alt væsentligt hilst den her fornyelse velkommen. Det har været en kolossal opmuntring at mærke opbakning fra deres side, kærlighed til de nye, der kommer ind. Og de nye, der kommer ind, det er jo, det må jeg ikke sige til nogen, jeg har sagt, men det er jo nogle mærkelige nogen, ikke også? Altså, de bor sammen. Og så kommer konen der, efter at have været gift 3 gange, nu bor hun sammen med en eller anden mærkelig klaphat ude i byen. Og så kommer hun og deltager på et alfakursus og går med ind i Nikolaj-fællesskabet. Og de har nogle mærkelige holdninger til abort og homoseksualitet og islam, og nogle er medlemmer af Dansk Folkeparti og vældig islamofobiske. Og de repræsenterer hele tidsånden, men de er kørt fast i deres liv, og nu har de kommet og deltaget i et alfakursus og siger, at vi vil gerne være kristne. Og så skal vi se, hvor mange af de der unødder, vi kan pille af dem. Og i den proces, der glæder jeg mig enormt meget over, at Jesus han viste ingen bort. Så når han ikke viste nogen bort, så skal jeg bestræbe mig på heller ikke at støde flere fra mig end højst nødvendigt. Og ind i den proces, hvor vi haler lidt, det er sådan lidt fiskeri med tynd line, ikke også? Altså vi trækker stille og roligt, se hvor meget vi kan trække, uden at linen springer. Det er projektet der, og ved siden af det har vi så fået et ben mere at stå på, som hedder Gospel. Vi fik ansat en gospelmand for 28 år siden, som er en Guds gave omkring det her. Han skal egentlig også lede noget lovsang i kirken, og vi har også nogle lovsangsgudstjenester. Men den helt store succes har været omkring Gospel Family. Han startede med at lave et gospelkor for børn, Gospel Roots, Gospelrødderne, og der kom 35 det første år. Det var jo fantastisk. Så kom der 70 år efter. Så var vi nødt til at gøre et eller andet jo. Så delte vi det i 2, så vi fik et Gospel Roots og et Gospel Teens. Og så kom forældrene og sagde, vi vil også synge gospel. Sagde jeg, jamen det kan ikke komme til, for vi har ikke tid til mere. Men presset blev ved, så blev Torben Kallesen, som han hedder, og jeg er enige om, okay, så inviterer vi til et informationsmøde, så sagde vi til hinanden, der skal være mindst 25, helst 40, der siger, de vil, fordi ellers så har vi ikke noget tab af. Og så kan vi risikere at bruge noget investering, en masse krudt i at komme i gang, og så bliver det ikke til noget alligevel. Så vi lavede et møde, så siger vi, hvis ikke der er ligesom i hvert fald 25, der siger, det vil vi, så har vi gjort forsøget. Og det var en lille smule halvhjertet, for vi havde faktisk ikke ressourcerne til det. Så kom der 100. Og så startede vi op med Gospel Oaks, egetræerne, de gamle, de langsomme, kan man sige, de voksne, ikke også, hvor der er plads til, man kan være med mange år. Og det har så kørt nu her en 5-6 år, og der er stadigvæk 100 medlemmer. Og det har en 3/4, 4/5, jeg ved ikke, kender ikke balancen, af folk, som vi aldrig har set i kirken. Aldrig. Det er folk, som har også de mest mærkelige synspunkter på en række forhold, men en hel masse af dem siger, når vi har siddet der længe nok og sunget om Jesus, og Torben, som er god til det, beder en bøn hver gang og snakker med dem om det, og den her sang betyder det og det, så kravler det ind under huden. Og hver gang vi laver alfakursus, det gør vi 2 gange om året, så er der et sted mellem 2 og 10 fra Gospel Oaks, som melder sig og vil være med på alfakursus. Og nu er de også begyndt til øveaftener at lave noget forbøn, hvor de tilbyder, at man kan gå hen i det der hjørne af kirken, mens de øver, og så er der et par stykker, som godt vil bede med dem, der kommer og har brug for at blive bedt med. Og så kommer folk med de mest store og små ting og problemer og smerter og sorger
og siger, vi vil gerne, om du vil bede for min mand, han er syg, eller vi vil gerne, om du vil bede for vores barn, de er ude i nogle problemer, eller vi vil gerne, om du vil ditten og datten. Og så står man der og beder sammen, og folk de fælder en tårer, og de på en eller anden måde slutter med at sige tak. Det var dejligt. Og tænk, det synes jeg også. Det her har skabt for mig en overbevisning om, at min vej, jeg kender ikke andres, men min vej er at holde fast i det, som jeg vil kalde for en konservativ teologi, bibeltro teologi, skriftens ord. Alt det Gud lover, og det Gud vil give, det er godt, og det tager vi imod med tak. Der er ikke nogen af de gaver, Gud vil give os, som er omtalt i Nye Testamentet, som vi vil sige nej tak til. Konservativ, bibeltro, helt enkelt, gammeldags, klassisk kristendom, sådan som det udfolder sig. Ja tak. Og samtidig en aldeles liberal liturgi. Vi prøver det, så ser vi, hvad der sker. Hvis det ikke virker, så fred være med det. Som der var en, der sagde engang på et kursus i England, well, we'll try. Nobody dies. Der er ingen, der dør af det. Hvis vi prøver en gudstjenesteform, der ikke virker, så prøver vi noget andet bagefter. Vi havde det her er faktisk ikke noget, jeg selv har fundet på. Vi havde en paneldrøftelse i vores sogn, hvor alle præsterne, vi er 4 af os, bliver legnet op på en række, og så kunne menigheden stille spørgsmål til os. Og der viser det sig, at desværre, at det blev lidt 3 mod 1 i den danske hellige folkekirkes navn. Skal jeg jo repræsentere et eller andet også, og de andre skulle også repræsentere noget, og jeg blev lidt alene i den der sammenhæng omkring det der. Så kom menighedsrådsformanden bagefter og sagde, jeg har lidt indtryk af, siger han, at du er ret konservativ i teologien og ret liberal i liturgien. I modsætning til dine kollegaer, som er ret liberale i teologien, men forholdsvis konservative i liturgien. Og tænkte, det var godt set. Fordi mine kollegaer, de er betonfundamentalister, når vi snakker om gudstjeneste, og salmebog, og orgelmusik, og kirkekoncerter, og hele udtrækket af det, som man har gjort i 100 år, og en hel del af det har vi gjort de sidste 25 år i Åben Ord, det kan jeg bevidne, og det virker ikke. Det skaber ingenting. Man underholder folk med en koncert eller med et foredrag, og de kommer, og de synes, det er dejligt at være der, og når foredragsholderne er færdige, og de har fået deres kaffe, så går de hjem, og der er ingenting sket. De kommer igen næste gang, der er foredrag, hvis det er spændende nok, ellers så kommer de ikke. Så jeg vil gerne bekende mig til det her med en konservativ teologi, og så en åbenhed i formerne. Lad os prøve det. Vi skal have folk ombord, hvis vi skal ud og sejle. Det nytter ikke noget, vi har et flot skib, hvis ingen der er der. Så bærende værdier for strategien for vores vedkommende, det har været, den når mest, som fokuserer sin indsats. Man ved, hvad man vil, så kan man også bedre sætte sig et mål. Det næste er, at menigheden bliver rundtosset, hvis den hele tiden skal forholde sig til noget nyt. Derfor har vores budskab været, at vi kører alfa, og vi kører gospel. Og i forlængelse af alfa, så kører vi Nikolaj-fællesskab. Det er sådan strategien, og det ved folk, og hvis man spørger dem, det er simpelthen det handler om. Sådan er vores menighed. Man kan gøre det på andre måder. Vi skal bare ikke gøre det på andre måder. Vi skal gøre det sådan, at vi kan forklare folk, hvad det er, vi gør, sådan at de kan finde ud af, hvad det er, de skal orientere sig efter. Og så holder vi lidt fast i Nicky Gumbel fra Holy Trinity, som har udfoldet alfakurset. Hans grundsætning er, at der er mange grunde til at begynde at gå i kirke, men der er kun én grund til at fortsætte, det er fællesskabet. Folk bliver væk, hvis de ikke føler sig inkluderet og med i et fællesskab. Og det er en balance mellem os og på en eller anden måde at være omklamrende, samtidig med, at man skal være gæstfri. Ikke omklamrende, ikke manipulerende, men gæstfri. For os, der giver det her de bærende værdier i menigheden, at vi skal formidle en kristen identitet. Folk skal være kristne, de skal stå ved deres kristne værdier, deres kristne tro, og de skal leve den kristne tro ude i verden. Og jo flere vi får ind fra alfa, som kommer fra den store verden, jo større kontakt får vi ud i den store verden. For jeg har ikke mange kontakter blandt de mest sekulariserede danskere. Men det har dem, vi har på alfa, så derfor sender vi dem tilbage og skal bringe deres nye kristne værdier med i spil. Man kan stille det op på den måde her, at vi har hver 3 steder. Vores første sted, det er familien, det er vores hjem. Vores andet sted, det er der, hvor vi går på arbejde, har vores kollegaer, og vores tredje sted, det er vores fritid. Det er der, vi skal have de her kristne værdier i spil. Og dem kan man godt stille op på den måde her, at der er 3 elementer. Den personlige fromhed, fællesskabet i kirken
og missionen. Det er lidt det samme som trekanten, jeg havde til en start. Den personlige fromhed, det er jo min egen dedikation til det med at være et kristent menneske. At jeg vil bede mine bønner, læse i min bibel og være et Guds barn og forsøge at indrette mit liv efter Guds vilje, efter den kærlighedsforpligtelse, som Kristus giver mig, og som udfolder sig konkret i budene. Min personlige fromhed skal imidlertid ikke stå alene, fordi hvis det bliver det, der bliver afgørende for, om jeg er et rigtigt kristent menneske, så ender jeg altid i en af to grøfter. Enten så mislykkes mit personlige andagsliv og mine bønner og min bibellæsning, og så er jeg mislykket som kristen, så duer jeg ikke til det. Eller også så lykkes det, og det er næsten værre, fordi så bliver det jo til, at jeg er et godt kristent menneske, mens dem, der ikke lykkes, de ikke er det. Og så får vi hykleriet og problemerne. Det kan heller ikke nytte noget af det fællesskabet i kirken og kollektivet, som alene skal være bestemmende. Fordi så deponerer man så at sige sit eget åndelige liv et andet sted. Rigtige kristne kommer i Indre Mission. Eller rigtige kristne kommer i Folkekirken. Eller rigtige kristne kommer i Pinsekirken. Sådan at når man spørger, hvor kommer du henne? Det er sådan et standardudtryk i Danmark. Hvis man er flyttet fra Sønderjylland til Aarhus, så spørger man, hvor kommer du? Ja, men vi ved godt, hvad vi mener. Hvilken menighed kommer du i? Og så har man sit identitet i, om man kommer i en frimenighed, eller en valgmenighed, eller en folkekirke, eller et missionshus, eller hvad det nu er, man er dumpet ned i. Man skal have et fællesskab, ja, men hvis det bliver det, som skal definere ens kristne status, så bliver det til dem og os. Rigtige kristne kommer i den menighed, og dem, der kommer i nogle andre menigheder, det er sådan lidt... Det kan heller ikke nytte noget, at det er missionen, som på en eller anden måde skal være helt bannerført, så bliver det helt til aktivisme. Derfor skal vi have hele paletten. Vi skal appellere til hinanden om, at vi hver især gør alt, hvad vi kan for at gå ind og være seriøse, ordentlige kristne mennesker, der tror på Gud og beder vores bønner og læser i Bibelen og har vores eget trosliv. Det er nødvendigt. Kirken består af sådan nogle enkelte personer, som tilsammen udgør et kollektiv. De skal så søge et fællesskab med hinanden, som ikke er betinget af ydre uniformer, men som er bundet sammen af kærlighed til hinanden og kærlighed til Kristus og kærlighed til opgaven, som er at være i mission for, at verden må tro. Den her vandring for os, som det her afspejler, er ikke den eneste måde at gøre det på, men det er sådan, vi har gjort det. Og det er den, der er blevet udfoldet i bogen Kirke for Folket, som, hvor blandt andet de her 3 cirkler, som jeg lige har gennemgået nu, bliver gennemgået dem sådan rimelig udførligt for ligesom at signalere os til vores egen menighed, når de læser det. Hvad er det for nogle værdier, vi har i spil? Kirke for Folket er en eftertanke om, hvad Gud har gjort for os, om hvordan han har ledet os, og ledet mig som præst, som ikke har forstand på det her, men som var besjælet af en længsel efter forandring, og en spejden efter, hvordan vi kunne komme videre. Jeg havde studieoverlov der i begyndelsen af 00'erne, men jeg turde ikke læse kirkevækst, fordi jeg tænkte, hvis jeg bliver for klog på det område, så føler menigheden sig manipuleret. Jeg er nødt til at vente til den længsel efter forandring afspejler sig. Og det viste sig, og tror jeg, at være en rigtig strategi. Til gengæld viste det sig også, da jeg så fik fat i det, efter vi var godt i gang, at en hel del litteratur omkring kirkevækst og strategier for, hvordan man når ud, egentlig meget godt stemte overens med vores egen erfaring. Så det var meget opbyggeligt. Hans velsignelse har været over os, det er til hans ære, og så er det til 150 kroner, hvis der er nogen af jer, der vil være med til at sikre, at jeg ikke skal bære dem alle sammen hjem igen. I forlængelse af Kirke for Folket skulle vi så konkretisere det mere og mere, og det blev så til den anden bog, som jeg havde overlov sidste år, 3 måneder. Så det er sådan noget, Folkekirken kan bevilge. Det var fantastisk til at læse noget om nådegaver og menighedsopbygning, for det stod klart for mig, at den menighedsbaggrund, jeg selv har i KFUM&K, Indre Mission, Folkekirken, var for spinkel til, at vi kunne bruge den egentlig til erfaring og bygge det hele op omkring. Fordi alt det her omkring åndens udrustning og nådegaver, som der jo står en hel del om, det var sådan noget, som vi snakkede om i de sammenhæng, jeg kom, fordi
Det var vi nødt til, fordi ellers så løb pinsefolkene med det hele. Men det var ikke, fordi vi havde lyst til det, vi var bare nødt til det. Og derfor så blev det lidt sådan, vi gjorde lidt grin med det, at Indre Missions daværende generalsekretær Poul Langager skrev en bog, der hed Ånd på os. Og det synes vi også, at den kom på et tidspunkt, hvor man ligesom skulle erobre noget af den her dagsorden igen. Så vi gik og kaldte den, da vi læste, det var ikke pænt gjort, men vi gjorde det, siger ånd på os og blæs på de andre. Men nu opstod der det her med en ny generation af kristne mennesker, som skulle til at finde ud af at være menighed, og som skulle vejledes. Og så blev længslen efter at se en menighed som et kollektiv, der tager de her gaver, som Gud udruster den enkelte med alvorligt, noget, som drev os, og som har været en stor gave for vores menighed. Og så vi har set folk blomstre op, ved at de blev klar over, at der var nogle ting, de ikke skulle, og der var nogle andre ting, de skulle, og de kom på deres rette hylde. Det har været fantastisk. Så hvis der er nogen, der har lyst til at læse lidt videre om det, også, så er den naturligvis jo så også til salg. Til sidst vil jeg sige, at det her det førte til, at vi organiserede vores menighed under overskriften med hjerte, mund og hænder, hvor vi havde, kan man sige, hjerte, det inderlige, det følelsesmæssige lag, som var de her gospel, som er egentlig en følsom måde at synge og tilbede og ære Gud på. Der var også noget pilgrimsvandring en overgang, der er noget bøn og noget forbøn. Vi har haft stor glæde af at lave sådan en bedeuge en gang imellem, hvor vores bedeværelse i Nikolajhuset er bemandet 24 timer i døgnet i en uge, hvor vi beder for kirke og samfund og sogn og hvad der er af forfaldende ting, hvor man sidder der en time ad gangen på skift. Det lever der i kirkens hjerte. Så er der noget med munden. Det er alfa, det er børne- og familieområde, det er ungdom, det er det her Nikolaj-fællesskab, det er noget seniorarbejde, det er noget foreningsliv, som forkynder. Og så er der noget diakoniområde, som kirkens hænder, noget tværkulturelt, noget forskelligt diakonalt arbejde for enlige mænd, for børnefamilier, ferieprojekt for dem osv. Den her planche er ikke helt opdateret, men får fornemmelsen af, at der rører sig lidt på forskellige områder for at få menighedens forskellige elementer i spil i en helhed, sådan at vi kan udfordre og hjælpe hinanden med at være det, som Gud vil. Vi skal hans folk i verden. Det har været spændende at være sammen med jer. Jeg vil sige tak for jeres opmærksomhed. Tak for jeres lydhørhed. I skal leve jeres kirke ud i den sammenhæng, hvor I er sat, og hvordan den vej, den snor sig, det håber og beder jeg til, at Gud vil vise jer, sådan at I må kunne gå i forudberedte gerninger og være med til at gøre hans ord gældende, både som ord og i handling, rundt omkring i de sammenhænge, hvor I har jeres daglige liv. Guds fred og Guds velsignelse, og tak for fællesskabet her. Lad os bede. Far i himlen, vi takker dig, fordi vi må være dit folk, din kirke. Vi takker dig, fordi du har kaldet os ved evangeliet. Og vi beder dig, om du vil være hos os i vores hverdag. Vi beder om du vil udruste os med helligånd og frimodighed, så vi må gøre det, du lægger hen til os med glæde. Velsign os til at elske, til at tjene, til at tro på bedste måde. Amen.